Vi er Landsforeningen af Menighedsråd. Vi rådgiver landets 1600 menighedsråd og understøtter dem i deres rolle som arbejdsgiver for de ansatte i kirkerne. Men vi har ikke forhandlingsretten, så vi kan ikke forhandle overenskomst på vegne af menighedsrådene. Når der i Danmark forhandles overenskomster, sker det ved, at arbejdsgiverne og lønmodtagernes organisationer aftaler løn- og arbejdsvilkår. Det er det, vi kender som den danske model. Det gælder bare ikke i folkekirken. Det skal vi lave om på. I folkekirken er det nemlig kirkeministeriet, der forhandler overenskomsterne efter bemyndigelse fra skatteministeriet. Men det skal være os, for vi er menighedsrådenes organisation. Vi kender vores medlemmers problemer og udfordringer. Det er os, der har kontakt til menighedsrådene gennem vores rådgivning, kurser og uddannelser. Vi har altså det bedste grundlag for at repræsentere menighedsrådene i overenskomstforhandlingerne. Vi varetager én interesse, vores medlemmers. Derfor skal Landsforeningen af Menighedsråd have forhandlingsretten, så den danske model også gælder i folkekirken.